Værkerne står i udstillingsrummet. De står fint der. Nogle står rundt omkring i biblioteket. Der var plads nok. Man kan finde dem i systemet. Det virker faktisk. Man kan låne dem med hjem, hvis man vil. Klar til afhentning. Det hele ligger klar, klar til afhentning. Tag noget med hjem. Tag noget med hjem. Der er stregkoder på det hele. Det hjælper systemet. Der er forskellige lånersider. Helt almindeligt. Man kan reservere værkerne, hvis de ikke er lånt ud. Det står der også. Værkerne står i udstillingsrummet. Nogle står rundt omkring i biblioteket. Man kan finde dem i systemet. Man kan låne dem med hjem. Klar til afhentning. Tag et værk med hjem. Klar til afhentning. Brug det som du vil. Der er stregkoder på det hele. Der er forskellige låneture. Man kan reservere værkerne, hvis de ikke er lånt ud. Klar til afhentning. Det meste af det. Klar til afhentning. Værket er nu lånt. Værkerne står i udstillingsrummet. Der står de fint, nogle står ude i biblioteket. Man kan finde dem i systemet, det går nemt. Man kan låne dem med hjem, hvis man vil. Klar til afhentning. Klar når du er klar til afhentning. Tag det du vil have. Værket er udlånt.